åndssvage folk, du skal ikke få lov til at forbruge af det her. Børn! Børn! I må hjælpe mig med at redde prinsessen! De skal hoppe! Hjælp mig med at hoppe alle børn op og stå! Op og stå, børn! Det er godt, børn! Hop også, de voksne! Kan I så komme op? Nemlig, det er godt! Ja, børn! Hop! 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 Ja, nu virker det! Nu virker det! Juhu! Nu virker det! Det er godt! Jeg elsker dig, og jeg vil gerne bo her i skoven med dig for altid. Prins, jeg elsker også dig.